Bare skyd Mads, bare skyd Mads. Yes. Kom så. Ja. Du vandt. Hvad har jeg? Du har lige vundet. What the fuck? Dude, jeg vandt. Se noget. Jeg er voldklar, mand. Er du? Jeg er klar til den her video. Kan du se... Jamen, det er nu. Jeg spiller blind for Fortnite. Og musen. Den, hvad hedder det? Det er ikke muligt. Nej. Vi skal ikke play det her. Der hvor jeg peger. Skal ikke se der hvor du peger, men hvad mener du? Perfekt, mand. Nej, Alex, du spiller duo. Husk at bruge min supporter creator kode. Gå ned på supporter creator og bare skrive Alexander Husum i et ord. Det gør, det er at hvis jeg nu køber noget i shoppen, så støtter du mig, og det sætter jeg pris på. Det er faktisk gratis at støtte mig på den måde. Så gør det. Du taler meget ud af spillet. Hvad gjorde du nu? Alex, du er helt ude på skrivebordet nu. Har jeg våben endnu? Brug min supporter creator kode. Jeg kan ikke høre en skid, dude. Jamen, jeg tror også, det er loading lige nu. Jeg er død. Den er på vej. Jeg er blind. Så kommer den. Jeg er blind og død! Ja, hold nu op! Dude! Hold nu op! Er du okay? Nej. Skal jeg bare hoppe? Ja, nu peger du. Til højre! Nej, ikke så meget! Guide mig nu, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg er på. Jeg rammer 3 nu! Nej, musen lidt til venstre. Det var højre. Hvad er lidt? Perfekt. Jeg kan ikke højre venstre. Nej. Så løber du frem lidt. Du behøver ikke slå ud. Til venstre nu. Der. Ja. Du kommer ind ad en dør der. Der er en vendingmaskine lige foran dig. Kan du høre den? Ej, vi skulle altså, bro. Ja, du gør det. Bum, du har lige fået våben for en vendingmaskine. Prøv at kigge ned, og jeg så bare trykke E. Der kommer ind, der kommer ind. Ja, tryk E lidt til højre. Kig ned lidt mere til højre med musen. Lidt højre. Kigger bare op her. Var det det? Hold kæft, hvor var det godt, mand. Du ringer sammen. Ja, godt. Dude, jeg er pro. Dude, vi skal have et win, hvis der ikke kommer en win. Det er jo ikke nemt, det her. Jeg får ikke views, hvis jeg ikke får et win. Jeg skal have et win! Hey, jamen, så må du gøre noget, jo. Jamen, det er dig, der skal gøre noget, ikke mig? Ja, okay. Skal du jeg holde dine hænder, du, eller hvad? Nej, du er min øjne. Okay. Hvordan det? Det er nemt at guide, dude. Er det ikke det? Jeg spændte dig fast i stolen, bro. Du smelter lige for at se min næse. Hvad er det? Hvad er det? Nej. Kom så, dude, man. Jeg ved, du har den. Jeg kan jo spille altså sådan her. Du behøver ikke engang coach mig her. Jeg coacher dig ikke. Oh, du må godt lige. Jeg er gået. Hva? Ej, Alec. Alec, vi er inde nu. Alec. Alec? Ah! Hvad var det? Lige med loot lag. Allerede? Yep, jeg slipper med så her. Nu i Tilt Towers. Så. Er jeg over Tilt? Du er Tilt. Jeg er ikke Tilt. Bro, du er Tilt til venstre. Mener du det? Ja, du er Tilt. Jeg skal ikke til Tilt. Du er ved burger. Alec, jeg skal ikke til den Tilt. Den store flyvende burger. Lad være. Okay, du er oppe på taget. En kæmpe stor flyvende burger. Kig ned. Pow, pow. Til venstre. Pis, tag den. Det er en grenade launcher. Ja, bare tag den for fanden. Hvor er den? Ja. Du har den. Og du har skudt til den. Og du... Bro, du er Nej, du! Du død. Jeg var en god coach. Jeg mangler en gun, jo. Giv mig en køb, en lille æbe. Jeg finder lige en. Ej, ikke virkelig, mand. Er du syg? Nå. Er du klar? Ja. Vi flyver direkte i sand. Vi skal have peber! Du lander i træ. Der er en tank lige foran dig. Lidt til venstre. Lidt til venstre. Lidt. Løb ingen kist. Okay, du skal ud igen. Til højre. Ja, bum, du er faktisk ude nu. Legit. Oh, der løber han lige foran. Nej, du skal ikke derover. Bak. Du behøver ikke slå det. Jo, hvis han kommer ind til mig. Han har et våben. Jamen, jeg har ham. Det er faktisk en kvinde. Jeg har en banan. Der er en SMG, hvis du trykker E lige nu. Nu. Ej, ikke nu. Nej. Hvad skete der? Fik du ud af Berettas i stedet for? 180. Nej, ikke så meget 180. Lidt 180 og 180. Lidt mindre 180. Jeg ved ikke, hvad fanden den anden vej, mand. Den samme vej, det er ligegyldigt. Det kan du sgu ikke sige, mand. Hold nu op! Hold nu kæft! Hold nu stop! E. Nej, lidt længere til højre. Og så lidt op, og så... Nej, det var for meget. Og så til venstre. Der kommer nogen! Jeg kan godt! Der kommer ind! Jeg er ikke W. Der er en. Alex, bare hop. Jeg har ham. Du er død. Jeg skal have win, jeg skal have visninger. Du får kun visninger, hvis du får et win. Det er sådan en Fortnite. Brug min support creator code, så husk mig altid jobben. Og like videoen. Og så kan du glemme. Du er pro Fortnite player. Jeg har en idé. Det gør vi. Okay. Fedt. Jeg tager bare bind for inden igen, så gør vi det. Hvad hedder det? Du skal lige rejse dig op. Hvad mener du? Jeg har hørt, der er is ovenpå. Det til jer. Du kan bare tage en med til mig. Ja, hvis det er. Okay, gør nok. Så, der var altså kun en tilbage, men jeg tog den bare selv, håber det også. Ja, okay, det er helt fint. Hvad hedder det? Jeg har fundet en løsning. Skal jeg her på igen, så kan du sagtens vinde nu. Mener du det? Jeg mener det, 100%. Mener du det? Ja, jamen, jeg har fikset noget til dig. Fandme gode, mig. Jeg har lige smagt det her tidligere. Har du ikke? Hej, ikke? vi åbner... Er vi inde nu? Hvad hedder Nej, jeg er lige i gang med at starte spillet her. Jeg skal helt tæt på. Okay, jeg er klar. Jeg har gjort noget i dit spil, så jeg har sat din keybinds over på musen. Okay. Ikke tryk på selve musen. Det eneste, du må gøre, det er at scrolle på den egentlig. Så, jamen, jeg mener det. Så det eneste, du lyder ret dumt. Nej, det er super smart. Det er sådan... Tag pis på mig. Hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor kigger du på mig, mens du snakker? Det er lige meget. Scrolle, når du vil hoppe. Det vil jeg gerne nu. Nej, men det... du skal scrolle nedad, du scroller opad lige nu. Sådan er det, du hoppede. Der er nogen, der går og slår rundt omkring mig, dude. Jamen, det er da dig, der slår. Jeg rører den jo ikke. Dit kamera, det er sådan en, der er sådan en sensor på, så når du bevæger hovedet, så slår det. Det er noget pisse at sige. Hvad mener du? Hvad skal du skifte våben? På B. Super. Okay. Mega nice. Ja. Der kommer en flyvende ned til dig nu, du skal kigge ind til højre. Du rammer. Du... Wow. Hvad bygger jeg? Du byggede rigtig super. Hvad? Ja, du byggede en kone og alt muligt. Genialt, du healer. Wow, du kan edit det også alt muligt. Wow. Okay. Hvad? Hvad laver du? Hænderne på... Hallo? Kom nu i gang. Du er i gang med en fight for helvede. Men det der bygger jo bare over det hele. Nej, altså. Den gør jo. Du er inde i en build fight lige nu. Så han kommer ned til dig. Wow, skud! Er det ikke skud? Jeg skyder!
fik ham! Hvad? What? Hvordan fik du ham? Ej, må jeg lige kigge? Ja, du må godt kigge. Du har lige fået en. Prøv at kigge. Okay, du bygger. Du skal... Bro, du skal... Alex, du er i gang med en fight? Alex, hvor er min telefon? Alex, hvad er der? Please. Hvad er der, mand? Hvad mener du? Du sætter... Ja, hvor er stolen? Prøv at høre, når man spiller Fortnite, du er lige der. Au, for s***. Hvad laver du? Sygt, jeg løber bare lige... Altså, helt ærligt. Skyd ham! Skyd ham! Nej! Du fik ham! Der er nogen, der ringer på. Jeg går lige og åbner så. Hvad? Ja, du spiller bare lige. Skal jeg spille? Hold nu op. Det er fordi, du er inde i en bold, de triller, det ved du. Der er nogen, der skyder, det er jo inde i en fight lige nu. Du før? Alex, hvad? Du har lige fået en. Du har rørt ikke en mus. Jo, du har lige rørt den jo. Lige haft hånden på den. Altså, hvad er det her? Hvad mener du? Hvad er det her? Du spiller Fortnite. Du jamen, jeg skal sgu... Prøv her, du kan ikke snyde en challenge. Du er dig, hvad skal jeg gøre? Ja, det er væggen tilbage. Okay, du skyder ham. Du fik ham. Mener du? Ja. Sådan der, bare han står helt stille. Du kan sagtens okay, okay, bare skyde. Sådan der, du fik ham. Fik ham? Ja, du fik ham. For sygt, hvad var det? Du har... Alex. Lidt op. Du fik ham. Hvad? Sådan der. Og så, hvad hedder det? Skyd. Jeg skyder. Nu, bare skyd en masse. Yes. Kom så. Ja. Du fik ham. Du vandt. Du har lige... Alex, du har lige vundet. Alex. Hvad har jeg? Kig, du har lige vundet. Kig. What the fuck? Dude, jeg vandt. Du har 9 kills. What, dude? Fuck, hvor sygt, man. Og det er den vildeste måde at slutte en video af på. Husk at bruge min supporter credit code, så har du muligheden for at spille imod mig, så kan du vinde V-Bucks. Du kan i hvert fald vinde skins fra mig, hvis du vinder over mig i de her kampe, det går højst sandsynligt, fordi jeg... Jo, det er simpelthen, jeg godt kan vinde blindfolden. Brrrr! Vi ses! Se en video mere. Brrrr!